Foreningerne i Ishøj har fået deres eget tv-magasin. 11 gange om året ruller udsendelsen over skærmen. Foreningsmagasinet sætter fokus på dagligdagen og aktiviteterne i foreningerne. Den første udsendelse var den direkte transmission fra indvielsen af Ishøj Idræts- og Fritidscenter. Nu sagde vi i starten af programmet her, at det både var en premiere selvfølgelig på det her idrætscenter først og fremmest, men samtidig er udsendelsen her også en premiere på det, vi på TV Ishøj kalder foreningsmagasinet, og det må vi jo nok lige forklare seerne. Hvad er foreningsmagasinet for noget? Ja, hvis jeg lige kan råbe højtalerne op, vi håber, det kan komme. Så skal jeg lige prøve at sige det. Det er en lykkestue efter mange måneders arbejde, hvor TV-udvalget fra Parasollen og TV Ishøj, Vi har i fællesskab gerne ville lave et hul igennem for foreningerne. Fordi der ligger meget stof, der ligger meget information i foreningerne, som de gerne ville have ud. Vi havde håbet, vi startede måske lidt naivt med at satse på, at foreningerne selv stillede i første omgang med folk, som kunne deltage i det. Men det lykkedes også nu at lave en organisation, så at sige, nu starter vi i hvert fald. Og så må vi langsomt bygge det op og se, hvad der sker. Hvad er det, foreningerne godt vil have ud, han er sagt? Ja, for det første vil de gerne, det hører vi jo hele tiden, de vil gerne profilere os. Hvad er det for nogle ting, man laver lige i den forening, de nu har? Det kan også være kalenderbegivenheder, eller det kan være resultater af kampe osv. Noget af det kommer ganske vist i den trykte presse også. Men der er lidt mere sammenhæng i det, når vi laver det på levende billeder. Vi ved jo, at det at se tv, det er populært. TV Ishøj ved vi også er populært. Vi har mange seere. Men nu sender vi så det her som det første program. Hvornår kommer så det næste program? Jamen det kommer hver den anden tirsdag i måneden. Og vi har jo, for det burde slet ikke være mig, der står og taler her, fordi vi har jo knyttet nu et fast team på. Men Simon Jeberg, som jo egentlig skulle stå her og fortælle, hvad det er for noget, der skal lave, er blevet redaktør og tovholder på at få udsendelsen til at hænge sammen. Men han sidder ude i OB-vognen, ja, der har vi et billede af ham. Ja. Han sidder lige nu og afvikler den her udsendelse. Ja, så han kan slet ikke være med her. Nej, og Simon er hos os i hvert fald i et års tid. Og han har så også fået en journalist med, og så et par filmstuderende er der koblet ind på også, og en fotograf er der også kommet ind på. Så forløbig er der en fast stab til at være med til at bringe udsendelserne på skærmen. Men det kræver samtidig også noget af foreningerne. De skal komme med nogle input, fordi det er vel ikke Simon og hans stab, de kan vel ikke overskue det helt alene? Nej, vi skrev i pressemeddelelsen, at nu har vi lavet hul igennem for seerne, og i det ligger der symbolisk set det, at vi har skabt nogle rammer, vi har noget udstyr, vi har en sendetid, men foreningerne er nødvendigvis nødt til at være aktive selv, og det ville jo være skønt, hvis de selv bringer noget ind. Men jeg ved, Simon vil via Parasollen gå ud og kontakte foreningerne, og formentlig få lavet en decideret redaktionsgruppe med folk, der kan deltage i at sige, hvad skal vi have på i de udsendelser her. Og så må vi så gå ud fra, at netop den her flotte hal, det vil så også være noget af det, som foreningsmagasinet måske kommer til at handle om fremover også. Det er i hvert fald noget, vi kommer til at sende mere til. Jamen altså enhver, der kommer herned, kan jo ikke næsten undgå at fryde sig. Altså, og jeg synes, det er skønt, også for TV Ishøjs på vores vegne, fordi vi får væsentligt bedre forhold hernede, og vil have været her nok meget mere, end vi nogensinde har været her.